er ikke noget politisk på. Haha. Jungs, med de hænder, du har. Jeg kender kamp derovre. For langsomt, tror jeg, at det er op til at tage sådan nogle million dollar pack shots. Ej, for fanden, man kan kæft, det er jo helt mast. Det er da det. Og du skulle have 5 plakater med. Nøgne damer, det hedder de ikke. Nej. Vi så det en af dem overleve. Nå. Det er da ikke med hende dame. Det er da ordentligt skyld, det der. Så det tager med eller uden hummus? Ja, det er det. Det er altid uden. Du kan også bestille ekstra hummus til det. Nej, og noget vand.